Hej alle sammen. Det var så 3 dage i nummerdagslukken, hvor ja, fiskeriet blev ikke så meget. Jeg faldt den første dag og slog mig en del og havde nogle udfordringer derefter. Men i går, på sidste dagen, fik jeg en enkelt laks. Der kommer video af det. Jeg har bare ikke haft en signal, jeg kunne sende op af. Så der kommer noget på det. Men i dag er en transportdag. Der kører jeg til Namsen, 852 km til Grandegård, hvor vi så skal fiske nogle dage op også. Så det bliver hyggeligt. Og der kommer helt sikkert også noget, for jeg mener helt sikkert, at der er noget netværk deroppe også. Så følg med, og så ser vi, hvad der sker. Hej.